Hej alle sammen, og velkommen til min kanal. I dag der har jeg Silje med, og hun har også været med i en af videoerne før. Men i dag der skal vi lave min 100 sub special, og jeg vil starte med at sige tusind tak for de 100 abonnenter. Men vi skal lave en der, Isa og Silje, så lad os egentlig bare komme i gang. Jeg har fået en masse udfordringer inde på Instagram. Spis en skefuld mel. Og hvad gør jeg med det? Jeg spiser det jo ikke. Jo. Sluger det? Ja. Hvor meget tager du? Sådan her. Det er sådan cirka en teske. Sådan her. Der er lidt top på. 3 nu. Okay, vi har en lille pause. Jeg har lige brækket mig 2 gange. Okay, det der, det gør vi aldrig nogensinde. Det var fandme klart. Du ja. No. Nu skal vi spise en rå kartoffel. En kæmpe kartoffel, så vi har bare lige skåret den midt over. Ad! Så har jeg spist det hele. Ej, det kan jeg. Godt, nu skal vi ringe til vores bedste drengeven og sige, at vi har fået følelser for ham. Og jeg har tænkt mig at ringe til Emil. Ej. Han tager den ikke. Nå, okay. Ring til din ven først. Okay, Silje hun ringer til hendes storebror. Ja, jeg vil ringe til min storebror. Hej, det er Laurits. Laurits? Ja. Det er fordi, at altså, jeg ved godt, det er lidt mærkeligt, ikke også? Ja. Er du alene? Ja, Ida er også med. Ej, Pelle, hun skal ikke lige være der. Okay, Ida, du skal ud. Fordi jeg ved godt, det er rigtig mærkeligt og sådan noget, ikke også? Ja. Men jeg synes bare, Hvad synes du? på en eller anden måde, at Kameraet, der var ikke mere læringsplads på det. Det var, at Silje hun ville have snakket færdig med Laurits. Så vi fik ikke slutningen med, men han hoppede egentlig ikke rigtig på den, så. nej, han synes sgu bare, det var lidt latterligt. Tag godt med salt på armen, og tag så en ishærning på og hold den ned på armen. Okay. Hærninger, men jeg tænker, at måske kan en is sådan godt være sådan lidt til sammen. Jo, det tror jeg. Ej, okay, det her det duer altså ikke. Hvad laver du? De ser blevet helt rød. Au. Fuck, nu ringer Emil. Hej. Hej, Lisa, hvad så? Hvad laver du? Ikke noget, hvad med dig? Jeg sidder bare lidt herhjemme. Min mor hun er oppe på gården. Hvorfor ringer du? Emil, jeg ved godt, det her det er virkelig, virkelig underligt at gøre. Ja, hvorfor? Men altså, jeg tror måske, jeg er ved at bare lide dig lidt mere end som en ven. Ja, det tror jeg vist ikke lige, du er. Emil, jeg mener det. Jeg ved godt, du ikke har det på samme måde, fordi du er sammen med Victoria. Jeg synes bare, du skal vide det. Jeg ved ikke rigtig lige, hvad jeg skal sige til det. Altså, du kan ikke lide mig på den måde, vel? Nej, jeg synes, du er en kanon fed ven. Altså, du er mega rar og mega sød, men... Altså, det kom lige lidt som en overraskelse. Du laver bare en skriftlig band, jeg ved det. Nej, Emil, jeg laver ikke en prank, men jeg må ikke godt lide dig. Okay. Ej, okay, det er en prank, Emil, til min YouTube-kanal. Jeg er sammen med Silje. Ja, hvis vi starter mandag, det er mega nederen, fordi alle de andre, de skal også starte et sted. Ja, også en af mine gode venner har med. Ja.
Han troede på det på et tidspunkt. Det er pludselig mig. Jeg har fået sådan en rød firkant. Ja. Okay, nu skal vi se, om der kan bælle et glas vand hurtigst. Se, om der kan bælle et glas vand hurtigst. 1, 2, 3 nu. Det var jo. Jeg var ved at grine på et tidspunkt. Rykket lige udenfor nu. Ja. Vi tager... Jeg tror, det er en sejl. Jeg strømper. Okay, nu tager vi et glas vand, så om den kan holde længe. Det kan jeg ikke. Det kan godt være, det blæser lidt ud, så det er svært at høre os, men nu skal vi sniffe vand. Ja, og mine næsebor, de er slet ikke stoppet. Det er ubehageligt. Okay, nu skal vi spise en teske smør. Lidt også. Jeg vil lige hælde noget mælk op, fordi at, nu skal vi sgu til at spise en chili. Victoria, jeg elsker dig bare så meget for at give os den her udfordring. Jeg skal lige have lidt mælk til at smøre. Fordi her, vi deler bare den her chili. Ja, den er rimelig stor. Jeg ved ikke, om I kan se det her, men den er rimelig stor. Der. Hvid. Silje, skynd dig, det brænder! Længere, Silje. Du fik jo næsten ingenting. Men det er meget tykkere. Og der er en kerner hernede. Prøv at se. Spis det hele! Altså, han bliver ved med at brænde, når man ikke har mælk. Jeg vil godt blive skiveost. Ja, hende er noget gideost. Men nu skal vi spise noget lækkert gideost. Og det er faktisk, vi kunne ikke rigtig finde noget gideost. Så vi har taget det, der hedder en gederulle. Jeg kan ikke lugte den. Au! Min hjerte i munden! Jeg kan ikke smage det. Ikke min samvittighed. Tusind tak for den her udfordring, Magnus. Vi skynder os til sidst med at slå et æg i hovedet. Det gør jeg altså ikke. Du får det. Nej, det gør du ikke. Tusind tak for de 100 subs, og så tror jeg bare, at vi slutter af her. Jeg håber, I kunne lide den her video, fordi det var godt nok ikke en fornøjelse.